men så prøv at se ham her. Og så er der billeder af dig i sådan en kanindræk. Jeg spillede bas samtidig. Hvad er ham? Oh, hvad skal der ske i dag? I dag skal vi spille vores første festivaljob. Så vi er spændende. Se hvor mange mennesker dukker op. Hvis jeg var en guitar, så ville jeg være en... Så ville jeg være en Fender Jazzmaster. Hvor langt er det nu, mand? Har vi kun kørt til 3 år? Og så tog jeg dig sådan her. Nej, det var da en skid. Jeg skulle være det gældig op. Ja. Vi er på vej til Frederikssund Festival. Om en time er der gældig. Som man gør, når man har sådan en øver, som vi har, og sådan en dag som i dag, så er jeg faktisk nødt til nogle gange at holde på den, i stedet for at holde sådan her. Så nogle gange tage den igennem. De her to fingre, det er ikke sådan specielt optimalt.